synger om de ting, jeg kan lide af din. Så nogen sommer har du brug for en kæreste, og den kæreste er det ting, skulle være dig. Så sæt dig lidt. Så længe mit hjerte står, så længe vi har elsket dig. Men du er en ulysten. Hvorfor? Du er ikke en magtig. Har det bedre på to? Jeg synger godt, kom så. Så længe mit hjerte står.